når man skal visualisere forskellige funktioner, eller bare generelt arbejde med matematiske funktioner i MATLAB, er det ofte praktisk at kunne definere den på meget lidt plads, eventuelt bare på en enkelt linje. Og det er der mulighed for med det, man kalder inline functions, hvor man kan lave en funktion, og så kan man gemme den i en variabel, og så kan man bruge den derfra. Så hvis jeg nu laver en variabel, der hedder test function, og så vil gemme noget i den, så kan jeg lave en funktion, der så bliver gemt i den her variabel test function, som tager x som input ved at skrive stabel af, så parentes begynd, og så en liste af alle de inputværdier, funktionen skal tage. Og så kan jeg skrive et udtryk for, jamen, hvad er værdien af den her funktion. Og det kan være noget i stil med at sige, jamen, jeg vil gerne tage x i anden. Så nu har jeg en funktion, der for et givet input beregner x i anden. Og det er så det, der kommer ud. Og jeg kan prøve den af her med at sige test function. Og ved du hvad, jeg gør den lige her. Så kan vi se, at den faktisk er defineret herovre. Den ligger i workspace, så vi er i stand til at anvende den nu. Test function, og vi kan prøve at sætte 1 ind. Og den returnerer med 1. Det er fint nok, fordi 1 i anden, det er 1. Vi kan sætte et 2-tal ind. Og vi kan se, at der kommer et 4-tal ud. Og vi kan sætte minus 2 ind. Vi får stadigvæk 4 ud. Og lad os bare prøve med et 3-tal her til sidst. Vi får 9 ud. Så 2 minus 2 og 3 giver alle sammen de rigtige outputs, og det er fordi vi har defineret funktionen hernede. Der opstår bare et lille problem, hvis vi gerne vil bruge den her testfunktion til at beregne en lang liste af værdier. For eksempel hvis vi gerne vil plotte funktionen. Så hvis jeg nu ser test function, og så sender alle de her værdier ind, jeg har prøvet indtil videre. Vi har set, at den virker fint på hver enkelt element. Så jeg kan prøve at køre den her stum kode, og så brokker den sig. Fordi den siger, at dimensionerne passer simpelthen ikke for at opløfte en matrice til en eller anden potens. Og så får vi at vide, at vi skal tjekke, at matricen er kvadratisk. Og at den potens, den skal opløftes i, det er et normalt tal. Så langt så godt. Vi har en udfordring med, at den matrice, vi prøver at opløfte til en potens, det er den her input-vektor, som ikke er kvadratisk. Så det kunne godt være en del af problemet. Og så for at lave element-wise matrix powers, så skriver MATLAB, at vi skal bruge punktum opløftet med i stedet for. Så altså sådan her. Så hvis vi nu prøver at køre den stum kode heroppe igen, jamen, så kan vi bruge vores testfunktion igen og se, jamen, hvad kommer der ud af det. Og nu er vi i stand til at sende en liste af talværdier ind, og vi får en liste af talværdier ud. Så på den måde kan vi definere en funktion, vi kan bruge, når vi så eventuelt skal plotte noget efterfølgende. Så lad os prøve at lave et eksempel med det her. Det skal lige siges, at selvom jeg gemmer x, eller gemmer et eller andet i variablen x, så kan jeg stadigvæk godt definere en ny funktion herop, der har x som input, fordi det er det, vi kalder en lokal variabel herop, så selvom den der har en værdi udenfor, så bliver den ikke brugt herop. Nå, vi tager fat i gode gamle linspace, siger fra minus 2 til 2, eller 2, og som standard så giver den mig 100 værdier, så kan jeg sige y, det skal så være test function, anvendt på vektoren x, som vi har lavet med linspace. Så laver vi en ny figur. Det kan være figur 4 eller figur 1, det gør ikke den store forskel, og så kan vi plotte de her x og y værdier. Og så har vi plottet vores parabel. Det er nok bedst at bruge hjørnet herover. Så vi har defineret vores funktion. Vi har fundet de x-værdier, vi vil beregne funktionen for, og vi har bestemt de tilhørende y-værdier ved at anvende funktionen på x-værdierne, og så plotter vi dem. Og så kan man prøve at se, jamen, hvad vil jeg gerne gøre med det her plot. Jeg kunne måske godt tænke mig at kunne markere, hvor er toppunktet af parablen eller det her minima.
Og så kan man igen sige, jamen, hvad er x-værdien til det? Den ser ud til at ligge ved 0,0. Vil man have det helt præcist, så kan vi tage fat i den her, tror jeg, der er datatips. Så hvis jeg klikker et eller andet sted på grafen, så kan vi se, hvad er det for nogle x og nogle y-værdier, der er blevet brugt til at tegne lige præcis det her punkt ind. Så 0,0, det er nok ikke meget galt. Og det vil jeg gerne have tegnet ind med en lille ring. Og lad os bare prøve at sætte en rød ring ind. Så jeg skriver O for, at det skal være en ring, og R for, at den skal være rød. Eller for red. Og så må vi se, hvad der sker. Okay. Jeg fik i hvert fald tegnet prikken ind, men grafen forsvandt. Og det er fordi, vi skal forbi det der med hold off og hold on. Ja. Så skulle det gerne fungere bedre. Så nu har vi grafen, der viser vores parabel, og vi har markeret, jamen, hvor er den minimale værdi på det her sted. Så på den måde er vi i stand til at tage en funktion, definere den som inline funktion, og så kan vi plotte den efterfølgende. Hvis jeg nu lige ønsker at ændre lidt i funktionen, så det i stedet for bare bliver x i anden, så bliver det x i anden plus x, og jeg så gerne vil have markeret et punkt på grafen, så kan jeg sige test function, eller lave et punkt, der hedder 0, test function af 0. Og hvis jeg vil lave en til, jamen, så kan jeg bare sige, jamen, hvad skal x inputværdien være, og så få tegnet op her. Så nu har jeg sat et punkt ind, der markerer, jamen, hvad er funktionsværdien i 0, og hvad er funktionsværdien i 1. Og det kan vi begynde at lege lidt videre med. Lad os lige lave en sidste ting, og det er at lave en ret linje, der forbinder de her to punkter. En såkaldt sekant. Og der skal jeg bruge de x-værdier, jeg skal sætte ind i funktionen. Og det er så 0 og 1, og så er navnet på funktionen. Og så skal jeg have de tilsvarende x-værdier. Og så skal jeg have beskrevet, jamen, hvordan skal den her linje se ud. Jeg vil gerne have, at det er en fuldt optrukket linje. Og hvad skal vi gøre? Vi laver den sort. Sådan der. Så nu har jeg plottet en funktion. Jeg har tegnet to punkter ind på funktionen, og jeg har tegnet en ret linje mellem de her to punkter. Så er vi egentlig ret godt kørende med det, vi er i stand til at lave på en graf som den her. Så til dels fik I set lidt med at lave de her inline-funktioner, og hvordan vi kan bruge dem efterfølgende til at og specielt for plottet ting. Nogle gange er det det, man bruger dem til, andre gange så er det bare smart at have en funktion, man kan definere på den her måde, måske sende videre til en anden funktion. Det skal vi nok se mere på lidt senere.